Goddag, I herrer og damer. Som I kan se, så går jeg en tur ind i skoven med hunden. Han er glad, kan I se. Og jeg løber hver dag. I dag der har jeg motioneret 40 minutter. Eller jeg snakkede med en dame i går. Og i dag der løb jeg 20 minutter, og jeg rodet 20 minutter, 40 minutter i alt. Og jeg tror det er 26 grader varmt. Puha, jeg tror det bliver varmt i dag. 26 grader. Nå, men så længe der er lidt vind, så gør det jo ikke noget. Og bladene på træerne er ved at få farver. Ej, ikke helt endnu, men på nogle af dem. Og vi nærmer os efteråret. I 12 måneder er ved at gå. Og det er altid noget, der ikke er 13 måneder. Og om 19 minutter er jeg cirka færdig med at gå, men så mange minutter er der ikke på mit videokamera. 19 minutter er et ulykkestal. 19 minutter er et ulykkestal. Og jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Det er kun dig, der ved, hvem jeg snakker om. Det er kun dig, der ved, hvem jeg snakker om. Og nå ja, så nu er 13 minutter tilbage. 13 minutter tilbage. Og det er dejligt snille inde i skoven. Folk er på arbejde. Og jeg er jo bare førtidspensionist. Så jeg har jo ikke noget, jeg skal nå. Hver dag ligner hinanden jo, siger man. Og ja, hvis jeg ser en dame, eller hvis en dame en dag spørger mig, om jeg vil flytte sammen med hendes børn, så vil jeg sige ja. Og det er op til hende, hvornår. Det er op til damen, hvornår vi skal bo sammen. Og jeg vil gerne flytte sammen med damen og hendes børn. Hvis der er en dame, der smører mig en dag, og hvis hun har hus, eller så må vi spare sammen til noget andet. Og hund. Jeg elsker dyr. Og jeg kan også godt lide mennesker. Men hvis folk lige behandler mig pænt, så behandler jeg dem pænt. Og hvis der er nogen, der råber efter mig, så råber jeg efter dem. Og jeg kan godt lide at spille rollespil på computeren. Jeg spiller sådan en Fury. Det er sådan det er dyr. Tegnefilmsdyr. Og jeg er en tiger. Jeg spiller en tiger. En tiger Fury. Og det kan jeg godt lide. Og jeg er sammen med andre Furies i rollespil. Jeg kan godt lide at spille rollespil på computeren. Ja, i 90'erne også spillede man jo rollespil i skovene. Men efter der kom computer, så rollespillet flyttet ind i computeren. Og så må jeg bare gå en tur i skoven med hunden i stedet for. Det var for hundens skyld, jeg går. Og så motionerer jeg ved sådan en motionscenter på skovbanken. Ja. Så nu er der 10 minutter tilbage. Der er 10 minutter tilbage. Hvad skal vi finde på? Jeffy Jaff Pau. Ja. Hold da.
Malta! Malta! Ja. Har masser af blodsuger herinde i skoven. Det er derfor, jeg tager mig på hovedtelsen. Irriterende i blodsuger. Har vepse lige faktisk i værste, fordi de slækker hele tiden. Og jeg ved ikke, hvad der er værst. En myg eller en veps. Hvad er værst? Og ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal finde på. Jeg tror bare, jeg vil sige tak, fordi I så med i min video-dagbog. Tak, fordi I så med på min video-dagbog på en mandag. Hej hej. Håber, I har en god weekend. Og håber, I får en god arbejdsuge, dem der arbejder. Hej hej.